Hej alle mine elskede Facebook-fans. Det er mig, Miss Ice Cold Promo. Okay, prøv lige at vente. Noget, jeg har lagt mærke til rigtig mange gange, når jeg laver min video, så det her, det skinner. Og det er jo ikke, fordi min næse allerede er lille i forvejen, så hvorfor fokusere mere på den? Jeg har fundet trikset her. Okay, fucked up ser den ud. Men MAC Studio Fix. Du tager simpelthen bare lidt pudder, altså. Åh, hello. Okay, jeg kan ikke tro, at jeg sagde lidt pudder, før jeg brugte næsten hele make-up-dåsen. Men jeg synes, altså, jeg synes, det hjælper helt vildt. Måske ikke så meget. Okay, det er galt. Jeg synes faktisk, det er helt vildt, også på kamera. Og det er en rigtig god ting at have i sin taske, sådan, hvis nu man skal i tør i byen, eller I kender godt det der, hvor make-up'en begynder at se sådan lidt fucked ud, ikke? Altså sådan, hvor man har drukket og danset for meget, og begynder at skinne, og ens hud ser bare helt vildt fedt og klam ud. Så har du simpelthen bare din MAC Studio Fix. Den er fantastisk, og den er lige at tage med i tasken. Den er bare beskidt, jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror, det er læbestift. Okay, jeg kan sikkert støtte min makeup. Jeg har 3 makeup-tasker, som jeg bærer rundt på hele tiden, for jeg ved aldrig, hvad jeg skal bruge. Og så, jeg tror, at jeg rydder op min makeup-taske hver anden dag, og det er som om, at det ikke hjælper noget. Men så jeg kan finde noget, så rydder det hele sammen igen, eller rydder det hele til igen. Og så bliver min makeup-taske ked af det. Og så begynder de at slå hinanden, makeupen begynder at slå hinanden. Og så bliver det beskidt sådan, læbestift! Du skal ikke ligge ved sådan der mig i din make-up studio. Og så skal jeg komme læbestift på, altså hvad fanden det er. Nå, men jeg vil gerne lægge mig til at sove nu. Jeg er virkelig, virkelig, virkelig træt. Virkelig. Det er ikke, fordi jeg lavede noget specielt i dag. Jeg har faktisk bare været hjemme. Drukket champagne. Sæt fjernsyn. Nej, jeg har ikke lavet noget specielt. Jeg har ikke lavet noget specielt, men jeg er bare blevet så træt. Okay, klokken er 16:32, ikke? Hvad fanden? Altså, what do I want? Så jeg har tænkt mig faktisk at lægge mig til at se Kejserens Nye Klæder. Tror jeg, den hedder. Den er Kusko. Kom så, Kusko. Kusko. Ja, jeg elsker den film. Så jeg har tænkt mig at lægge mig til at se nu og putte Rain Sound on my iPhone. Fordi det falder simpelthen bare så godt i søvn til. Jeg elsker Rain Sound. Problemet er bare, at jeg aldrig vågner efter Rain. Okay, på den tidspunkt vågner jeg, men sådan, altså, jeg sover virkelig tungt, når jeg sidder Rain Sound og tegner den på. Ja. Men det har jeg tænkt mig at gøre nu. Fordi jeg fik lyst til at se Kajsens Nye Klæder. Jeg fik lyst til at... I dag har jeg lavet en smoky eye. Jeg har blendet lidt sort. Jeg har taget sådan, hvad hedder det, sådan en øjenskygge mousse. Og så har jeg simpelthen brugt den under hele øjenskyggen. Og så herinde fra øjenkrogen har jeg startet med en lys og skubbet den ud i en krog. Og så har jeg sådan blendet det hele sammen. Jeg synes, det ser super fedt ud. Jeg har også brugt den der øjenmousse skygge under her. Og så har jeg brugt sådan et golden white for oven. Læbestift, den er fra Dior, rød, og den, eller den er faktisk ikke rød, den er sådan lidt mere lyser rød. Og jeg synes, den holder helt vildt godt, altså jeg nåede faktisk sådan på, det var mindst 4 timer siden. Og den holder stadig ikke. Ej, hvor ser jeg virkelig træt ud. Men altså, jeg tror, jeg har fået nok af mig nu. Kender det, hvor man aldrig rigtig har noget at sige, så vi er bare med at brygge på et eller andet, og bare bla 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 bla. Og så bliver vi bare træt af at høre på den person, og tænker bare, okay, kan du blive shut the fuck up? Jeg tror, det er sådan her med mig lige nu. Så godnat, folkens, og have en rigtig, rigtig god aften og morgen, når I så vågner op og ser den her rimelig fucked up kedelige video. Når jeg har noget mere at byde på, så kommer jeg med, fordi det her er virkelig ingenting. Love you all, miss, ice cream on a bitch.